Så må velkommen til endnu en episode af min Manchester United Mode. Som I kan huske sidste episode, hvis jeg kiggede med, så vandt vi over CSKA 3-0, og så vandt vi over Stoke 3-1. Og så simulerede vi den der West Brom, og så spillede vi næste kamp, som vi vandt 5-2. Så nu har vi Everton, Southampton, og så Basel. Og så er vi Crystal Palace bagefter. Så går vi i oktober, november, og så er vi i december, og så er vi i januar. Okay, 4 måneder til, og det er Everton på udbanen, sjov nok. Jeg kan stadig ikke vise jer det der holdopstilling igen, jeg siger mange gange undskyld for det, på grund af copyright, af en eller anden grund, hvis man har musik der for Premier League, så er det copyrightet. Men jeg kommer i tanke om, det kun er, jeg fik at vide, jeg tror, det kun er Premier League, så ja. Lad os begynde med vores første kamp mod Everton. Okay, lad os begynde med vores kamp mod Everton. Det endte 4-0. I virkeligheden. Lad os håbe, vi kan få en lige så god resultat der. Mkhitaryan. Godt set Pogba. Oh, Pogba. Pogba! Åh, lige ved. Og den ligger godt til Lukaku. Allerede to gifte muligheder. Luke Shaw, fint taklet. Godt taklet. There go. Lukaku. Og Lukaku, there go. Okay, vis respekt til Everton fansene. Sådan personligt. Lukaku kan ikke bare stoppe score for mig. Han er sindssyg. Prøv at se der. Så lige ham her i bum for Vitor Tobak. Og så skyder jeg bare ind i det kort i ånden og sætter det til 1-0. Med sikkerhed. Er det her stadig Premier League mål? Ikke mere? Wow, han er i hvert fald ikke fået en god start i Premier League. I hvert fald slet ikke ligesom i virkeligheden. Han skal opskue nogle mål her. Han skal næsten lave et hat-trick lige nu for at få det. Åh, Alexis, den skal du gerne kunne gøre med ud af. Alexis' stænger er spillet rigtig godt. Men det er også Zlatan Ibrahimovic til gengæld også. Pres ham. Åh, come on, dommer, der er ikke noget der. Tæt på Sigurdsson. Alexis. Luke Shaw. Du fortsætter bare. Mkhitaryan. 2-0. Sådan der skal det gøres. Mkhitaryan vil til gengæld gerne juble med. Sådan der, mand. 2-0. Og det er på legendarisk der. Hvorfor kan spillet så gå med det her United-hold? Prøv til at lægge en perfekt der. Vi tager for plads, og så placerer den bare ind i hjørnet der. 2-0. Åh, nej. Nej. Åh, damn it. Jeg vidste, den var på vej til at gå ind. Jeg vidste. Hvad er det for noget lige pludselig, at Tosun kan sparke den op i tophjørne? Lige meget hvad jeg gjort, så havde jeg ikke sådan scoret lige meget hvad, fordi min forspiller begyndte at spille. Nej, det vinder ikke skyld. Alexis, fint taklet. Og så slut, selvfølgelig er der her dig. Okay, lad os begynde med den her leg. Vi får en 2-1. Åh, godt taklet Mkhitaryan. Lukaku, yes! Jeg vil ikke juble. Det var et godt mål herfra, Lukaku, mand. Prøv lige at se der. Altså, det var et godt mål for Lukaku, det der. Jeg tror, det er hans tredje Premier League-mål, indtil videre. Jo, det er hans tredje Premier League-mål. I virkeligheden er allerede oppe på 12 stykker eller noget. Det lærer de. Det lærer de, har du lyst til?
Pogba. Lukaku. Åh. Okay, hvordan kommer ind en indskiftning? What? Hvorfor skal man lige pludselig til De Gea? Bailey, nej, det er ikke godt. Nej, Bailey, holder den. Du holder den bare. Nej, what the hell? Hvad fanden, hvad er det der for noget? Okay, så du kan bare score derfra. Hold op, det bliver svært at forsvare i FIFA-18. Hvor mange mål har du scoret? Det er dit første mål. Og det er sådan en der. Okay, ja. Jeg kommer til at få uregjort mod Everton, fordi sådan EA kører med deres forfærdelige spil. Alexis. Lukaku. Mathis Dele Alli til Lukaku. Lukaku! Hat-trick. Okay, jeg blev til at juble det der. Det er hans hat-trick. Lad os se. 64 minutter gået, okay. Skal måske også til at lave nogle udskiftninger. Luxor, og det er godt lavet. Matic, videre til Mkhitaryan. Okay, hvad i alverden er det der for noget? Det giver jeg jo lyst til at tage noget. Og det er sådan, du sender mål, ikke? Nej, det er Gylfi Sigurdsson. Jeg har skåret ret mange mål. Jeg har skåret lige så mange mål som i virkeligheden. Bare sådan, jeg har lukket 3 mål ind. Hvad er der gav mig der lige pludselig? Everton skulle lige præcis efter, når jeg scorer. Prøv at se der. Det giver jeg. Har du også lyst til at tage noget? Sådan, du ved. Jeg vil sætte pris på, at du også gerne vil tage noget. Prøv at se der. Everton's forsvar er lige pludselig blevet rigtig god. Det er godt at finde noget at blokere, men United's forsvar kan ikke finde noget at blokere noget som helst. Holgate, du kan ikke tage bolden for Lukaku. Oh, come on! Carlos Martina er ikke så god. Fint, vi vandt den kamp med nød og næppe. Med nød og næppe, jeg vil sige. Men Lukaku fik et hat-trick. Han bliver garanteret budet af alle Everton-fansene, men han spiller godt. Okay, så er jeg tilbage, så nu lad os se. Vi blev færdig med vores kamp, vi ligger stadig på førstepladsen. Stor tilfredshed med Dele Alli, det er jeg glad for. Der var Luis skadet, ja. Okay, lad os se, på tid at træne noget træningssektion lige hurtigt. Jeg har nogle andre spillere på transferlisten, på ønskelisten, men dem putter jeg og viser jeg sådan lige før januar transfervinduet åbner. Stort tilfredse medalje. Jeg vil gerne se breaking news, det der. Nej, det har bare gjort det samme. Okay, lad os begynde at simulere nogle dage, fordi vi har en uge til, at vores næste kamp er mod Southampton. Hvad fanden? Og det er bare David Luiz. Nej, det er Reed. West Ham begynder for Reed, han ser ud til at blive skadet. Wolves vandt 2-1 over. Okay. Okay, kampen mellem Liverpool og United bliver rykket. Oh. Bud på Colin Gribben. Blackburn interesserede Colin Gribben. Du finder detaljer i din mappe sammen med nogle kommentarer fra mig. Husk på transfervinduet øjeblikket er lukket. Du kan forhandle vilkår for handlingsaftalen, når vi viser noget nemlighed. Hvem fanden er Colin Gribben? 825, Colin Grimm har afvist sit skifte til Barnet.
I det partner, det kunne ikke nå en enighed. Jeg kommer personligt til at miste sådan 25.000. Og han er ikke ligefrem en spiller, jeg kommer til at få brug for lige forløb. Han er 18 år, 64 rated. Nah. Ja, Griffin kommer jeg aldrig til at få brug for rigtigt. Vil du have, jeg lader dem klare den? Fordi, lad os lige være ærlige, han kommer til at være 64 rated, han er 18 år. Når han fylder 20, han kunne måske komme op på de 70 rating, men jeg vil gerne lege ham. Okay, jeg kunne acceptere at foreslå at forhandle. Fint, lad os forhandle så. Selvom vinduet er lukket. Jeg skal have lidt penge for ham. Så foreslå en ny transfer, og lad os sige 900.000. Nej, bare fordi vi er flinke. 875. Okay, jeg kom til lige at lave min egen fejl her. Det går 875. Plus et videresalgstransfer på 5%. Vi ses i dag. 800.000, det er vores endelige bud, beklager. Så afgiv modbud, og så vil jeg gerne have en... Okay, han vil ikke have nogen friklubsklausul, fint. Så 900.000, direkte, der går. Okay, det kan jeg ikke acceptere. Så afslår jeg den. Der er en grund til at blive ved med at falde frem tilbage. Jesper Krim ligger ikke et godt stykke for vores pris. Vi ønsker ikke at fortsætte forhandlingerne. Farvel. Altså personligt er en... Altså hvis vi skal have en spiller som Gribling, som er 18 år, 68 rated, 64 rated, så burde han gerne kunne gå for lidt mere, altså. 800.000, og han er været 825.000. Det ser jeg ham ikke for. Plus han kan muligvis godt gå op. Landsholdstilbud for Peru. Det accepterer jeg ikke. Det afslår jeg. Okay. Vi skal så spille vores næste kamp mod Southampton på udebanen. Vi kan blive til Southampton. Lad os lige se tabellen. Lige nu ligger vi på toppen. Vi har lukket den. Det sjove ved det hele er, okay, vi er det hold, der har lukket næst flest mål ind. Okay, før kampen mod Everton, vi havde 15 mål, og så havde vi 7 mål mod. Nej, så havde vi 8 mål mod. Everton havde 9 mål mod, og de havde 4 mål. Så vi fik den til at blive minus 6 i stedet for minus... Nej, minus 5 i stedet for minus 6, ja. Og vi fik i stedet for at være plus 8, kunne vi sagtens være op på plus 12. Eller plus 11, mener jeg. Jeg ved ikke, hvad der galt for mig lige nu. Nå. Og hvem er topscreen til videre? Ibrahimovic med 5. Lukaku er for fuld. Okay, de to i gang. Okay, lad os se. Hvad er det så, vi har her? Southampton. Vi har Beisel, og så har vi Crystal Palace. Okay, lad os begynde med vores... Lad mig egentlig, inden vi begynder vores næste kamp. Undskyld godt, lad os se, hvor meget penge... Vi er 45 millioner... Lad mig lige lave på vores transferbudget lige hurtigt. Jeg synes, det er lige lovligt. Ja, omkring det der. 66 millioner og... Ja. Okay, vi har nok til en januar transfer. Ja, okay, for hvert nu, jeg tænker over det. Vi burde gerne kunne få nogle talentscouters. Der er bare sådan, der ikke er rigtig nogen gode lige nu. På nuværende tidspunkter. Lad os se. Ja, lad os bare begynde med vores næste kamp her mod Southampton. Okay, lad os begynde med vores anden kamp her mod Southampton. Jeg har kørt lidt roteret hold. Jeg starter med Zlatan, som er lidt en backup til Lukaku. Jeg har også startet med Griffin. Jeg vil gerne give ham en chance. Jo, dommer, hallo. Jeg har også startet med Rashford, fordi jeg ikke synes, jeg lavede lidt for mange fejl. Det er derfor, jeg også har startet Marcus Rojo i stedet for Smalling. Oh nej. Det er ikke godt, det her. Rokko godt blokeret. Pogba fint ned der væk. Rashford. Rashford. Ibrahimovic. Åh. Det mod Van Dijk. Lad os nu bare se. Nej. Nej, det er ikke godt. Fint lavet. Griben, det er dig.
Det er godt. Dommer, hallo? Der er ikke noget, der er okay. Ibrahimovic! Ibrahimovic! Det er godt. Det er top score for Premier League. Det er Zlatan. Det er Zlatan Ibrahimovic for jer. Hvorfor Roko, kaptajn? Prøv at se der, lægger en perfekt for Matic, lægger en lige til Zlatan. Prøv lige, bliver blokeret i Yoshida, så anden gang scorer han. Og der er hans 6. Premier League mål indtil videre. Rigtig dårligt. Åh, godt taget Rashford. Oh my god, Rashford ved at dræbe ham. Presser ham, godt presser. Okay, Tadic. Fy. Amadou og du. Lingard. Griben. Ibrahimovic. Griben. Du tager en tid. Du finder en perfekt aflæring over det. Til Christian Lingard. Oh my god, Griben. Det var en klasse aflæring. Og godt skudt, Christian Lingard. Ny jubelscene. Griben på sin debut med en fantastisk assist. Prøv at se der. Tager sin tid, finder ikke Ibrahimovic med sammen. Og Lenker godt løbet også ham. Er det ikke hans første Premier League mål? Jo, det er hans første Premier League mål. Og Griben med sin første assist. Ikke dårlig Griben. Jo, på vej til at prøve at sælge ham. Han kan meget vel godt være en spiller, jeg godt kan bruge. Måske lige til nogle cupkampe eller spille noget FA cupkampe eller noget. Amadou, det er godt lavet. Så sprinter jeg lige tilbage. Godt blokeret. Der går Rashford, du løber lige for alt sammen. Finder Christian Lingard. 3-0. Nej, nah, Rashford, det var verdensklasse lavet af dig. Laver han sammen jubelscene? Er det Lingards officielle jubelscene? Er der nogen af jer, der godt kan fortælle mig, er det hans officielle jubelscene? Fantastisk løber Rashford. Prøv at se den aflæring der. Kan ikke ligge meget bedre til Lingard. Og så lige mellem benene på Fraser Foster. Det er hans andet Premier League mål. Han har fået 2 assists for 2 gode spillere. Jeg vil sige, Rashford er god. En, jeg heller ikke bruger så meget. Så nu hyggeligt meget, fordi jeg er sådan lidt... Jeg har Ibrahimovic Lukaku, men... En, jeg godt kan bruge i ny og næ. Kommer til at være en starter i fremtiden. Og så har jeg også... Griben, som har imponeret mig indtil videre. Han har været god. Det er ikke godt. Nej, det er... Okay, fint, det er fint. Åh, den ligger godt. Griben! Åh! Den lå ikke så dårlig. Kom igen. Okay, halvej. Sådan der, mand. Får en 3-0. Okay, lad os begynde med en halvej. Ren og skær dominant. Sådan den der, Griben. Det er videre til Rashford. Og det åbner op for dem. Rashford er lige om der. Rashford! There we go. 4-0. Godt mål af Rashford der. Fantastisk set og luksjov. Prøv at se der. Sætter lige Yoshida af. Og så plads ind. Hvad finder den forspiller gang i? Han har bokstavet til at give mig plads der. Er det hans første Premier League mål? Nej, det er hans andet. Okay, godt. Okay, 4-0 og vi får en mod Southampton. Hvad sker der for os lige nu? Jeg overvejer næsten at købe Van Dijk, fordi... Han er for god til Southampton lige nu. Griben. Du har stadig bolden. Du har stadig bolden, Griben. Du skal lige lege med dem. Griben. Griben! Nej! Åh, han har så meget fortjent at score. Jeg redder, du finder til en helt bærste område. Okay så, jeg finder helt tilbage til dommeren. Okay, jeg var glad for, at Griben spillede sådan der. Godt spillet, mand. Hold da op, Griben spillede godt. Også resten af United-holdet, lad os se. Chelsea tabte til Stoke. Lidt overraskende. Everton tabte til Bournemouth, ikke noget der. Burnley tabte 200 til Huddersfield, okay. Okay, Griben har spillet godt i sin debut, jeg sælger ham ikke. Pressekonference. Og den er jeg rent faktisk lidt ligeglad med. Så vi tjener lidt godt arbejde, du nåede vores mål. Nå, det gik stærkt. Ikke noget økonomi, succes hjemland, vi en ligaen, vi en FA-koppen.
deltage i finalen Champions League, vinde Champions League inden for 3 sæsoner. Noget siger mig, hvis jeg når finalen i den første sæson, vil det bare sige, vinde Champions League, det andet. Og til den udvikling, det laver. Ja, det er en af dem, jeg står lidt og tænker, den behøver jeg ikke gøre lige nu. Måske i mit andet sæson, eller når der kommer en god scout. Men jeg ser allerede nu, Colin Griffin spillede fantastisk i den kamp. Oh, okay. Ibrahimovic i fantastisk form, det tror jeg gerne på. Griffin, man! Okay, Peretti er gået op til 75. Griffin meget tæt på at gå op til 65. Jeg var næsten at fjerne en af Peretti's drills og bare putte det på Griffin, fordi... Han vil jeg rent faktisk gerne se, for den spillede han lavet med Van Dijk i så kampen jo. Okay, så det betyder at spille vores sidste kamp af dem mod Basel. Som også var deres kamp mod Sporting. Og jeg ser mange gange, undskyld for at jeg er Sporting i min gruppe. Jeg kom til at bytte dom med Barcelonas gruppe af en eller anden grund. Jeg havde Basel og CSK, og af en eller anden grund stod der og tænkte, nå, vi har også Sporting. Og det er det Barcelona her, det ser jeg mange gange undskyld for. Så ja, det er derfor, hvis nogen af jer undrer jer over hvorfor, så det er derfor. Okay, vi har kørt med et nyt United-hold. Med nogle helt andre spillere også. Vi starter med Valencia. Jeg starter med Phil Jones og Smalling, som var Bailey og Rojo. Fordi, hvorfor ikke? Smalling, there you go. 1-0. Godt scoret, Pogba. Nå, du skulle Smalling. Lukaku videre til Alexis. Alexis, der går 2-0. Der går Alexis. Godt scoret, Alexis Sanchez. Så lige det der træk der, og så pladser den ud i hjørnet der. Okay, den kunne det måske godt have gjort noget med ud af, men jeg er faktisk ikke glad for, at den ikke gjorde det. Sådan der, i hvert fald, det er jeg glad for. Sådan der, Alexis Sanchez. Og det er altså hans andet Champions League mål, tror jeg. Okay, hold der brætspil nu. Alexis. Catch for Michael. Fint taklet. Lukaku, Dele Alli. Dele Alli over til Alexis. Alexis, åh. Carrick, Lukaku. Mkhitaryan, åh, det er rigtig godt lavet endda. Carrick. Lukaku, der går 3-0. Der går Lukaku. Hvor mange mål du scorer indtil videre, Lukaku? Du har scoret et par mål lige nu. Han er Champions League topscorer lige nu. Det er jeg lidt glad for. Der går 4 mål i 2 kampe for Lukaku, mand. Det kan da altså et stærkt hold. Sådan der, mand. 3-0 første halvleg. Ikke dårligt. Ja, lad os begynde med anden halvleg. Vi får en 3-0. Lad os tage det lidt stille og roligt her. Alexis. Alexis over til Valencia. Mkhitaryan. Lukaku 4-0. Okay, hvad sker der lige nu? Oh my god, man. Det der er verdensklasse. Sådan der, man. Godt spillet, Mkhitaryan. Får lige lov. Prøv til at lægge en perfekt der, så kan Lukaku lige score sit hvad. Det er 5. Champions League mål. Alexis Carrick. Pogba. Nej. Det er ved at blive pinligt nu. Så er den der Pogba scores lige. Han får også lige ud af lov til at score. Jeg er 5-0. Hvad sker der lige nu?
jeg tror, jeg er måske så der lidt for meget. Lad os se Carrick ud. Ja, vi kan tage Lukaku ud. Og så kommer ind Ibrahimovic. Okay, jeg kunne bare lave en udskiftning ad gangen så. Lukaku har også spillet fint, han har også lavet to mål lige nu, det er fint. Så kommer ind Zlatan Ibrahimovic. Vi får en 5-0 mod Basel. Hvad sker der for os lige nu? Det er på legendarisk. Dommer. Åh nej. Nej, vi skal holde clean sheeten her. Nej, det er ikke godt. Netto, nej. Vi kan tage en. Carrick. Vi kan tage en. Nej, åh. Der går. Ud med Carrick. On offside. Michael. Smalling. Luke Shaw. Alexis. Mkhitaryan. Mkhitaryan 6-0. Okay, det er ved at blive billigt nu. Nej, vi er i gang med at dominere lige nu. Vi er i gang med at ydmyge Basel lige nu. Det er hans første Champions League mål, ikke? Jo. 6-0. Oh my god, man. Fint presset. Ibrahimovic. Dele Alli. Nej. Oh my god, hvad sker der lige nu? Jeg spiller på legendarisk. Jeg forstår det ikke. Hvordan kan vi vinde 7-0 mod Basel? Vi fører 7-0. Og det er på legendarisk. Oh my god, man. Wow, Basel bliver budt lige nu. Vi smadrer dem lige nu. Okay. Nej, Schmeichel. Åh, lige ved. Okay, bare giv det gule kort til Luke Shaw. Det er fint. Det er fint nok, Luke Shaw. Bare tag det stille og roligt. Wow, det går nok aggressivt lige nu, Basel-spillerne. Alexis videre til Dele Alli. Dele Alli igen. Okay, godt. Den måde, man kan godt finde ud af at redde. Jeg stod der og tænkte, hvad fanden? Phil Jones. Alexis. Herrera. Ibrahimovic. Mkhitaryan. Nej, vi... Oh my god, det her er ved at blive pinligt nu, okay. Jeg kan lige så lave min sidste linskiftning nu. Det er hans andet Champions League mål. Vi er i gang med at ydmyge Basel. Kan jeg lige så godt spille om, Martial. Vi er foran 8-0, hvad sker der for os lige nu? Fint presset Pogba. Valencia. Alexis Herrera. Videre til Martial. Videre til Zlatan Ibrahimovic. Okay. Det er også pinligt nu. Hvad sker? 9-0. Nej. Stop det her. I bliver nødt til at stoppe det her. Mkhitaryan. There go. Zlatan. Oh, damn it. Zlatan, come on. Fint lavet. Martial. Oh, det er godt taget. Alexis. Åh, okay. Måske var det lidt for meget der. Jeg går ud. Vil du have, lad mig bare prøve at tage skuddet ud fra Zlatan? Bare tage det stille og roligere, Martial. Luke Shaw. Herrera.
Pogba. Nej. Åh. Jeg går efter der 10-0 sejr. Ibrahimovic, Pogba. Straffespark. Come on. Okay. Det er pinligt nu. Det er allerede mere pinligt. Jeg kan gøre det til 10-0 lige nu. Og der er røde kort der. Yep. Basel er færdig. Okay. Det vil jeg gerne give til Martial. Jeg ved godt, det er lidt urealistisk, men... Ja, jeg giver den til Martial. Okay. Åh, oh, come on! Hvad er det med mig? Jeg kan bare ikke chip i FIFA 18. Dammit! Okay, kun 9-0. Åh, oh, det er godt nok. Vi vandt 9-0. Det er sindssygt. Det sjove er, at jeg lige skriver på statistikken. Grunden til, at jeg ikke viser det, fordi der har været stats lige hurtigt. Lige nu står... Oh, CSK vandt 2-1. Okay. Det, jeg stod der og kiggede på, var bare, at... Vi havde stadig mindre position end Basel. Vi havde stadig mindre position. Vi havde 49, de havde 51. For Netto sin vindede debut. Det håber jeg ikke. Nå, gennemgang mellem Basel mod Manchester United i Champions Cup. Okay, lige nu vandt vi vores kamp. Så ja, vi vandt den der 9-0. Jeg forstår ikke, hvorfor, hvordan. Jeg vil med glæde vise jer også lige hurtigt, så jeg ikke viser jer liv over for jer. Prøv at se selv her. Sveriges grader, legendarisk. Prøv at se selv der. Brugerdefinition, computer, det samme 50-50. Jeg forstår ikke, hvad der er galt. Det er bare sindssygt der lige nu. Okay, så jeg ender episoden her. Så jeg håber, I nyder det, hvis I lige vil like, og så subscribe til kanalen mit her, og så må jeg fortsætte en rigtig god dag.